Hej og velkommen til. Det er en helt ny episode. Jeg ved faktisk ikke, hvad episode det er, vi har gang i dag. Men det er en lidt anden episode, fordi som I kan se og eventuelt høre, så er det kun mig i dag. Og det er der en grund til. Og det er simpelthen fordi, jeg kommer til at ændre, formatet en lille smule. Som noget, jeg har brugt den her lille feriepause, som jeg har haft her fra podcasten. Ikke fordi jeg holdt en pause fra podcasten, det er fordi jeg har været på ferie, så det har været lidt svært at få, arrangeret nogle tider med folk, og man skal lige finde de rigtige emner, man skal stille dem og alt det der. Så jeg ligger noget arbejde i det, og derfor kan det godt være, at det kommer til at blive lidt sværere at få dem, så det passer med, at jeg skal have det ind hver anden uge, fordi jeg også har skole og andre ting ved siden af, som jeg selvfølgelig også lige skal passe. Så derfor har jeg tænkt mig at ændre formatet en lille smule, og derfor også gør det måske lidt mere brugbart over for mig selv i forhold til min egen Instagram eller sådan nogle ting. Så ja. Så den måde vi kommer til at ændre det på, det er ikke fordi vi laver sindssygt store ændringer. Mit mål det er stadig, at jeg vil have så mange mennesker med som muligt. Altså jeg ofte gerne vil have nogen med, som ligesom, er eksperter på området, og derfor kommer jeg også ny og næ til at spørge om, hvem I godt kunne tænke jer at få med. Og det er virkelig fedt, for hver gang jeg har gjort det, så har jeg faktisk fået en del forslag. Og så derfor, det kan godt være, at det måske tager lidt tid, for at nogle af de forslag, de så lige kommer til, for jeg skal også lige finde på nogle gode emner til de mennesker, som gør det interessant for jer at lytte til. Så det ikke bare bliver en snik for en snak, ligesom at sige, men vi ligesom tager et eller andet op, som måske kan være relevant for jer. Så derfor også, hvis I har nogle emner, så må jeg meget gerne skrive dem, ellers så skal jeg nok se, hvis jeg husker det, skrive og spørge i forhold til dem, I har nævnt, hvilke emner, der kunne være interessante i forhold til dem. Men det der så bliver ændring, der er, jeg nogle gange selv lidt oftere kommer til bare at måske at være mig, og så snakke. Og så kommer jeg til at tage nogle emner op, som jeg måske finder interessante eller relevante, og det kan godt være, at jeg tager dem op igen, hvor jeg så har en med, som så, hvor vi har lidt mere en dialog kørende, og de ligesom måske kommer med en god uddybning omkring emnet. Det er i hvert fald målet med podcasten. Og det håber jeg selvfølgelig, I vil støtte op omkring, og at det er helt fint. Og mit mål er stadig, at jeg gerne vil kunne gøre det hver anden fredag. Så det kommer ud hver anden uge. Men det kan nemlig godt være svært, i specielt også i forhold til det har været sommerferie. Og så få nogle tider, der passer sammen, så man kan få det ud til tid. Så derfor har jeg også ligesom, at hvis det ikke lige helt lykkes for mig, så har jeg sådan, at jeg selv kan optage en med et emne, jeg måske finder interessant. Så derfor, jeg har en masse emner, og at hvis det nu lige lykkes for mig, eller hvis de nu måske aflyser, eller jeg bliver syg, eller et eller andet, den dag man skal optage det, og så derfor bliver nødt til at udsætte det, jamen, så har jeg en buffer, hvor jeg så selv kan lave en, og som forhåbentlig bliver interessant nok for jer. Men så når det er sagt, så meget gerne skriv emner eller personer, I godt kunne tænke jer at have med. I kan skrive det til min Instagram podcast, som hedder Rundt om Fitnessindustrien 01, tror jeg faktisk. Ellers så skriv det bare til min egen private Instagram, og så vil jeg notere det ned. Jeg er i gang med at prøve at få arrangeret nogen. Der er nogen, der mangler bare lidt for i dag, andre der er stadig i gang med at finde nogle emner. Så jeg håber, at fremtiden her, så vi lige slutter de sidste snart 3 måneder godt af, og så vi kan fortsætte i det nye år, eventuelt måske med lidt bedre opsætning, så det ikke er så, stadig lidt amatøragtigt, så det bliver bedre, og vi hele tiden måske kan få den lidt højere op. Men det kan også godt medføre, at det måske ændres i, hvor hyppigt podcasten kommer ud. Det er lige noget, jeg er stadig i gang med. Men målet er stadig, at vi prøver at holde den plan, vi har lagt fra starten af. Men når det nu er sagt, så er det bare mig i dag. Det bliver ikke en super lang podcast. Vi kommer ikke op på en time i dag. Det kan jeg garantere sådan med 100%.
Fordi vi tager lidt op omkring nogle emner, eller vi tager et emne op omkring bare det her med at, hvad skal man sige, være interesseret i fitnessindustrien. Så det jeg mener med det er, at for eksempel jeg for nylig lavet et opslag omkring noget med muscle damage. Og grunden til at jeg faktisk lavede det opslag, det var egentlig baseret på, at en følelse jeg fik, når jeg nogle gange scroller rundt på Instagram, så kommer der nogle ting op, og jeg ser tit de der træningsvideoer, folk lægger ud, eller noget der har noget at gøre med træning. Jeg vælger så bare, at jeg ikke rigtig vil stitch, fordi jeg ved ikke, hvordan jeg kunne gøre det på, hvad skal man sige, en ordentlig måde. Selvom jeg faktisk har lyst nogle gange, så vil jeg ikke have, at man ligesom at man skal have nogen helt ned, med mindre det er totalt forfærdeligt, det siger. Altså det basically er skadeligt for folk. Jeg vil gerne prøve at holde sådan en god tone her i den danske industri. Og så bare komme ud med, i stedet for nogle navn, så bare eventuelt så sige, at det emne, de nu snakker om, det er måske forkert. Eller en eller anden, hvor man gør det på en lidt mere venlig måde, uden direkte at påpege nogen, som stadig prøver at holde en god tone, men stadig ligesom prøver sådan, at det, der bliver sagt, er forkert. Men ja, jeg kiggede igennem, scrollede, og så jeg noget, som jeg har hørt, der blev nævnt gentagne gange, ikke kun i dansk industri, også i udenlandsk, hvilket jeg ofte synes er synd, fordi når vi har, der er, hvad skal man sige, mange, der har mange følgere og så videre, og så føler jeg som person, som online coach, personlig træner og det hele, at når man videregiver information, specielt på de sociale medier, så har man lidt af ansvar, specielt når man har med mennesker at gøre, og det er for at hjælpe mennesker, at det er korrekt information. Altså det er viden, der passer. Hvilket bare ikke altid er tilfældet inden for den danske industri. Der er mange, der siger noget basically høj. Altså, vi prøver at have en god tone, og så ikke selv muligt lort, men altså, man prøver ligesom at videregive rigtig viden og information ud til industrien, så dem, der faktisk lytter, fordi der er folk, der har, hvad skal man sige, folk, der lytter og læser hvert opslag, og sådan virkelig tager det til sig, og sådan, okay, det er sådan her, det foregår, fordi de tror det, fordi de er store, eller de har en følger, de har været i industrien i mange år, altså, de tager det til sig, og det er jo bare lidt synd, fordi hvis det er så forkert information, så det er jo lidt træls over for dem, fordi de får en forkert at vide, og så kan det godt være, at de måske ikke ser de resultater, de forventer. De vil se. Og det fik mig så til at lave et opslag, og prøve at gøre med så en god tone som muligt. Jeg synes egentlig, det gik meget fint. Men det har bare fået mig til at tænke, at lave så den her episode, det er derfor, jeg laver den i dag, sådan at man skal gøre et eller andet, altså det kan godt være, det kun er mig, og det må I meget gerne kommentere i en YouTube, eller skrive til mig over Instagram, hvis I er fuldstændig enige. Men jeg føler, at hvis man har en masse følgere, og man vil gerne vil videregive viden eller information på sociale medier, så skal det også være rigtig viden. Og nu ved jeg godt, at det ikke er alt, der er skadeligt. Men lad os nu tage et eksempel. For dem, der måske er interesseret rigtig godt kan lide at interessere sig i, hvordan fungerer kroppen, sådan lidt fysiologi eller biomekanik eller sådan nogle ting. Så har der for eksempel før i tiden, da jeg startede med at træne, der sagde man jo, at der var mekanisk spænding, metabolisk stress og muscle damage, som egentlig måske var det, der stimulerede til hypertrofi. Det var sådan lidt det, der var op dengang. Og man vidste ikke, hvorfor der stimulerede mest og sådan noget, og dengang blev der ikke forsket lige så meget i det, tror jeg, som der gør nu. Dengang læste jeg ikke så mange studier, der hoppede ind i det. Jeg havde ikke forstand på, hvordan man gjorde, og alt det der. Jeg lyttede egentlig bare mest til nogle venner, som jeg ved var bedre til det, og havde lidt mere styr på det, så tog jeg lidt derfra, indtil jeg sådan nogenlunde selv fik styr på det, og en større interesse inden for det. Men så kan man jo egentlig godt sige nu, at det eneste, man ved, som stimulerer at de tre til hypertrofi, det er mekanisk spænding. Der har jeg måske hørt andre lægge ud og sådan ting. Men der er stadig nogen, der
lægger ud og siger, at sådan noget som metabolisk stress og muscle damage stimulerer til muskelvækst, hvilket det ikke gør. Og det ved jeg, det kan jeg få mange til at støtte op omkring. Altså, der er mange, der vil sige, det er jeg ret i. Og jeg ved, der er også nogen, der ligesom prøver at bekæmpe det, der bliver sagt derude med at sige, at det er pis, eller folk, nogen stitcher dem. Og det bliver jo ikke til særlig godt imod af dem, der bliver stitchet. Men ja. Men det er for eksempel, at når man siger muscle damage, det stimulerer til hypertrofi, så kommer man jo med den teori om, at det er jo fordi, at vi skal rive vores muskelfibre over. Og når de så bliver ligesom revet over, eller hvordan man skal sige det, så vil de repareres, og så vil de blive større og stærkere, og derved vil vi så opnå muskelvækst. Og det desværre, jeg ved ikke om jeg vil sige desværre, men det er bare ikke sådan, det fungerer. Vi tilføjer enten myofibriller i parallel, eller vi får sarkomer i serier, som I muligvis har hørt før i forhold til, det har der været rigtig meget at køre i forhold til strækmedieret hypertrofi. Men jeg synes, det er ærgerligt, at man stadig går med det der om, at muscle damage, og vi skal rive muskelfiberne over, fordi så bliver vi større, og vi bliver stærkere, og det er bare ikke tilfældet. Og det er stadig noget, der er op at køre. Jeg ved, at der vil altid i fitnessindustrien være myter og ting, der ikke passer, som folk stadig gør. Og det ved jeg godt. Og det er jo bare noget, man lever med, men jeg tænker, man kan jo godt prøve at gøre sådan, at der er så få som muligt, som stadig benytter sig af det. Fordi det er egentlig reelt sådan, at muscle damage, det faktisk gør det modsatte, og faktisk kan, hvad man skal sige, begrænse mængden af hypertrofi, vi kan opnå. Da det faktisk er en fatigue-mekanisme, og fatigue-mekanismer, ligesom, hvad skal man sige, nogle af dem forhindrer os i at, hvad skal man sige, stimulere til muskelvækst, eller blive bedre til koordination, eller styrke, alt sådan noget. Altså de påvirker rigtig, rigtig meget i vores system. Og man er også blevet mere ops på det, og derfor begynder man også lidt med det her med, hvor mange sæt skal man lave og sådan noget. Det er bare det her med, at nu ved jeg godt, det er ikke tænker ikke, det er skadeligt at sige, at muscle damage, vi skal rive nogle muskelfiber over, for at blive større og stærkere. Det ved jeg ikke direkte om skadeligt at videregive den information, det er måske, så det er måske mere skadeligt med, hvis de siger, det er hvilken måde man gør det på. Det ved jeg ikke, hvilken måde man kan gøre sådan, at det er bare direkte skadeligt. Men det er bare for at sige, at det ikke sådan det fungerer. Det er ikke altid, at de største, hvad skal man sige, dem der har flest følgere inden for industrien, bare fordi de er store, at de faktisk har styr på fysiologien eller biomekanikken, eller holder sig opdateret med litteraturen, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig ærgerligt. Og jeg vil næsten sætte det, altså jeg har tænkt tit, at nu er der alt det her med PT Danmark, de prøver at gøre, jeg tror lige nu, de er i gang med at gøre personlig træning momsfrit, hvis jeg ikke tager der er i hvert fald et eller andet der, og jeg mener også, jeg ved ikke om det er noget, de stadig gør, jeg følger ikke sindssygt meget med i det, men der er noget omkring med, hvad hedder det nu, at personlig træning, det skal være lidt mere, at man ligesom skal op det, eller man skal have en titel for, at man kan yde det, altså et eller andet, jeg tror der var et eller andet der, super, super fedt, og altså, det er ikke bare noget, alle skal kunne gøre, bare fordi man har lyst, jeg synes, man skal også arbejde for det. Så har jeg den samme teori om, at når man hjælper mennesker, og man gerne vil videreformulere eller videregive information eller viden, så skal man også prøve at holde sig forholdsvis opdateret på litteraturen eller undersøge, hvordan kroppen fungerer. Jeg siger ikke, man skal, altså vi skal dykke helt ned og totalt fluge alt. Det er slet ikke det, jeg siger. Men
det kan være alt, hvis vi kigger fra hypertrofi, så det her med, at vi skal rive muskelfiberen over, bum bum, vi skal bare lave sindssygt mange sets, rigtig mange høje reps, bum bum bum, bare rive muskelfiberne fuldstændig over. Så bliver vi større og stærkere. Sådan noget for eksempel, det altså ud af vinduet. Nej, bum, det er ikke sådan, det fungerer. Og man, altså, eller hvis man kigger, jeg ved ikke, hvad jeg skal tage, altså fysioterapi, for nu det jeg selv studerer, så at man ligesom måske har nogen styr på omkring noget med smerte, selvom det er et rimeligt, altså det er ikke noget, man nødvendigvis i forvejen har så meget styr på i, hvad skal man sige, i litteraturen. Der er stadig nogle fysiologiske mekanismer, man mangler at få styr på med, hvordan det helt præcis hænger sammen og sådan noget. Men man stadig prøver at sætte sig ind i, hvordan det fungerer, så man ikke videregiver forkert information, eller siger en muskel arbejder, selvom den ikke arbejder på den måde. Fordi så spilder folk måske tiden på at arbejde, fordi de gerne vil gøre musklen stærkere, eller regionen stærkere, men det gavner ikke. Der føler jeg, at man har et ansvar som, hvad skal man sige, personlig træner ved en form for sundhedsfaglig nærmest, at man hjælper folk, at man så også holder sig opdateret, altså faktisk prøver så vidt muligt at sige, altså igen, vi skal ikke flueknæppe det, men bare nogen prøver at holde sig opdateret på tingene. Ja, for jeg ved godt, det er jo ikke alle, der vil gå totalt i dybden med alting som andre, og det er jo også helt fair. Det behøves alle jo heller ikke, for det er ikke alle mennesker, der gider at have en og har behov for en, der går fuldstændig i dybden med det. Nogle de har bare behov for at for eksempel have en god træner, som man har det godt med, så man kan få nogle gode træninger, og så tager man som skater, man bliver måske også lidt stærkere, man får lidt bedre, når man forsvinder, ja, uden at man går fuldstændig i dybden, har fuldstændig flueknæppet alt, hvad der fungerer i kroppen, og så bare have en god connection med sin coach. Det er svært, det ved jeg, det er jo rigtig, rigtig vigtigt, altså. Men stadigvæk det her med, at hvis man laver videoer, opslag, whatever, på sociale medier, sørg for, at man siger det rigtige, og ikke siger noget, der ikke passer, som der ikke har passet, jeg ved ikke i hver tid, og der har været lidt sur på i, I don't know how long, på at det ikke er tilfældet. Bare fordi man er stor, og som har enten taget et eller andet, eller måske bare, ja, I don't know. Eller fordi de gjorde det i gamle dage i 80'erne, hvor de var også for fucking mange steder ude. 90'erne, 80'erne, 90'erne, ja. De der store bodybuilders, ja. Altså. Og det er bare sådan, jeg har det, du er, altså. I må meget gerne skrive, om I er enige med mig eller ej. Ikke fordi jeg tror, det gør det store, at jeg siger det, eller hvis jeg skriver det, for vi kan ikke gøre så meget ved det. Men jeg synes, det er måske et emne, man godt kunne tage op, og så kigge på. Eller folk skal måske bare være lidt mere kritiske over for det, der bliver sagt, og så spørge, hvorfor? Hvorfor? Fordi hvis de ikke kan komme med en ordentlig forklaring, så er det fordi, de ikke har styr på det. Men ja. Og det kan vi jo snakke om i evighed, fordi ud over muscle damage, så vi kan da godt tage fat i det med sets. Jeg ved, det er jo populært, og det har været rigtig populært. Det her med at sige, at du skal køre 10-20 sets, mener det var, per muskelgruppe i ugen. Og så jo tættere du ligger på 20, du skal ligge tættere på 20 for den muskelgruppe, du gerne vil, altså dit weak point, du vil hæve frem, fordi så får den mere arbejde, og så vil den vokse mere. Det er heller ikke sådan, det fungerer. Det er ikke, man kan sige, vi skal ikke til, det er ikke sætsene, man skal til, altså, som vi skal holde øje med. Det vi skal holde øje med, hvad restituerer vi fra? Altså vi skal fatigue management, vi skal sørge for, at vi hele tiden er i et ikke-fatigue stadie, og det kan vi eventuelt ved at benytte den litteratur omkring restitueringslitteraturen, som vi har omkring, hvor lang tid går der, før kroppen faktisk ikke er fatigue mere. Fordi det er ikke altid, at vi kan føle
kroppen, altså fatigue, jeg kan jo godt have følelsen af, at hvis jeg nu har lavet, nu har jeg trænet overkrop, så 2 dage efter, så kan jeg da godt føle mig frisk til at træne overkrop igen. Ja, men det er ikke ens betydning med, at den er fuldt ud restitueret. Og kroppen har brug for at være fuldt ud restitueret, for at vi kan stimulere mest muligt til hypertrofi. Fordi fatigue-mekanismer kan forhindre eller begrænse mængden af hypertrofi, vi kan få stimuleret i en træning. Og hvis der stadig er noget til stede i kroppen, når vi går ind og træner muskelgruppen igen, så begrænser vi allerede mængden. Og som det er så sagt, så skal vi heller ikke lave alle de sindssygt mange sæt, som der måske er nogen, der siger, at man skal. Og det ved jeg også, det er der også begyndt at komme lidt mere frem. For eksempel, det kan jeg huske, det gjorde jeg selv, da jeg startede med at træne. Så kunne jeg godt køre 10 sæt til en muskelgruppe. For jeg var sådan, jeg skal bare stor ryg, store bryster, store arme, det hele jo. Og det kan man ikke restituere fra, hvis man skal træne det i 3 gange i ugen. Det kan du ikke. Ja, det kan jeg lige så godt sige nu. Det kan du ikke. Det viser restitueringslitteraturen. At jeg mener, hvis du laver er det 6 sæt, og vi siger, at du tager det ene sæt til failure, så er du først restitueret, så er du først ud i post-workout fatigue, post-workout perioden, og det er 4 til 5 dage efter. Altså der går 4 til 5 dage, før vi er klar igen. Måske nærmere 5, fordi nogle muskler, de er selvfølgelig nemmere ved at restituere end andre. Nogle, de er mere nemmere skadelige end andre. Det har også en betydning, men det er fordi, det er også meget, meget populært at køre, hvad skal man sige, moderat loads, lettere loads. Og vi ved bare for eksempel, hvis vi kører en lavere load, altså det vil sige, at vi kører flere reps, så lad os sige 15 eller mere, jo flere gentagelser vi tager, jo mere mere calcium akkumulerer vi, fordi musklerne arbejder i længere tid. Og vi skal bruge calcium for ligesom at kunne bevæge musklen. På et tidspunkt vil det også bare komme så meget, at vi kan ikke komme af med det igen, og så vil vi bare akkumulere for meget, og så vil vi få calcium ion-relateret fatigue, for eksempel. Det kunne for eksempel være ECCF, Excitation Contraction Coupling Failure, som gør, at nu er vi døde, og nu kan vi ikke tage flere reps. Yes. Altså med den given load, vi kører. Og jo længere tid vi har, jo mere calcium akkumulerer vi. Så for eksempel, hvis du kører moderat load, som jeg mener, man siger, det er 8-15, der må man gerne rette mig, 8-15 gentagelser, jamen så kører vi ikke. Vi kører ikke lige så mange gentagelser, men det er stadig, hvad skal man sige, hvis du kører 15, så har du stadig mange gentagelser, hvor at vi akkumulerer calcium, hvor for eksempel hvis du kun kører 8, så er det færre gentagelser, hvor du akkumulerer calcium. Og det er derfor, det bliver meget, meget populært at træne heavy loads, som er, jeg kan ikke huske lige helt specifikke reps, skal vi sige 3-6, for eksempel deromkring, fordi at vi kører tung, så der er den her 5 rep effective reps pyramide, hvor man siger, at de sidste 5 er effektive. Jamen så hvis du nu siger, at du kører 5 reps, og du kører dem til failure, så er de jo i teorien alle sammen effektive. Plus du har ikke haft en lang periode, hvor altså den tager jo ikke lang tid, fordi de 5 gentagelser, det er ikke lige så meget calcium, der bliver akkumuleret, så der kan vi måske slippe lidt billigere i forhold til måske så at køre flere sets. Så er der også igen graden af, går vi til failure, går vi ikke til failure, fordi jo mere vi går til failure, jo mere fatigue bliver vi også, fordi vi har også CNS-fatigue, hvor vi både har spinal og supraspinal, og vi ved for eksempel rent supraspinalt, at
den her oplevelse, vi får, når vi træner, faktisk kan gå ind og påvirke og begrænse, hæmme vores motor unit recruitment level, så vi får ikke rekrutteret lige så mange high threshold motor units, som vi gerne vil, fordi det er dem, vi gerne vil rekruttere, og så få godt med mekanisk spænding, så de stimulerer til muskelvækst, som for eksempel er, at vi får flere myofibriler i parallel. Hvor fanden var det, jeg kom fra? Nu føler jeg bare, at jeg gik det ud af en lang tråd. Men ja, det er derfor, det er for eksempel populært, men der er mange faktorer, man skal tænke over, som er vigtige for træning. Og det er derfor måske, at det her med at køre høje gentagelser ikke altid er godt, eller køre rigtig mange sæt. For vi vil gerne være restitueret, når vi går ind til en træning igen. Og jo oftere vi kan gå ind til en træning fuldt restitueret og stimuleret, bedst muligt til hypertrofi, jo bedre. Så derfor en højere frekvens faktisk skal have en stor til god betydning for din træning. For lad os nu sige, at og jeg føler virkelig, at jeg går ud af en tangent her, men ja, jeg lever med, det bliver lidt ustruktureret. Fremover så har jeg totalt script, så jeg ikke går ud af en tangent, kan jeg godt mærke, når jeg gør det her igen. Men for eksempel, hvis nu vi siger, litteraturen viser i restituering, at 4 sets, så kan vi få restitueret på færre dage, hvor den helt ned til 2 sæt på en træning til en muskelgruppe, så er vi klar igen 2 dage efter, tror jeg der var. Alt afhængig også af, hvor tæt vi går til failure og hvor tungt som videre, skal vi lige tage i mente. Men det første sæt i ens træning er altid det mest stimulerende. Så hvis du kan træne hyppigere, altså en højere frekvens, så kan du få det her første sæt, som stimulerer mest muligt, oftere. Som så kan have stor betydning for at få ens weak points op. Og så er der alt det her med leverage, men det går jeg ikke ind i. Nu prøver jeg lige at forholde mig til det her. Og så tager jeg måske nogle eksperter, som er bedre til at forklare tingene end mig, fordi jeg er virkelig lort til at formulere. Men frekvens har betydning. Det er der, vi er nødt til. Lad være med at køre 10 sæt til en muskelgruppe, eller tage dem alle til failure. Lad være med at køre 30 gentagelser til failure i 10 sæt. Det kan jeg faktisk godt sige nu. Det får du intet ud af. Og så kan jo godt være der nogen, der laver rigtig mange sæt til deres muskelgruppe og kører dem til failure. Det ved jeg, der er nogen, der gør. Det er nødvendigvis ikke godt. Specielt når vi er naturlige, så har vi ikke de samme restitueringsevner, som måske nogle af dem på steroider har. Og det er uden at sætte mig ind i helt præcis faktisk effektiviteten af de forskellige steroider og hvordan de rent kemisk og alt sådan noget fungerer. Det har jeg ikke styr på. Men vi har bare måske lidt flere ting, vi skal have i mente som naturligt, men træning burde faktisk være det samme, hvorvidt om man er på steder eller om man er naturlig. Men som naturligt, så skal vi måske bare have lidt mere i mente om det her med mængden af sets, altså lave noget fatigue management, hvor ofte går vi til failure, RIA-træning, frekvens, mængden af reps, og for eksempel sådan noget med leverage, som vi kommer ind på i en helt anden episode. Alt det har betydning for træning, og ikke metabolisk stress eller muscle damage. Det stimulerer ikke til hypertrofi. Det er kun mekanisk spænding
af de 3, som jeg nævnte tidligere, med mekanisk spænding, metabolisk stress og muscle damage. Yes. Og det har jeg plappet løs lang tid om, blev lidt ustruktureret, kom ud lidt ud af en tangent. Men i hvert fald, kort i det lange, hvis vi tager helt fra starten. Jeg kommer til at lave dem her i ny og næ. Som jeg sagde, jeg kommer til at lave 3 gange om året, så kommer det lidt i ny og næ i det tilfælde af, at jeg ikke kan få en til at komme med. Så hvor ofte det sker, ingen idé. Men jeg vil gerne prøve, så jeg kan bringe nogen ind, som jeg ved er kloge omkring specifikke emner, som kan være vigtige for træning. Og det behøver ikke kun gælde bodybuilding. Det kan også være powerlifting. Det kan måske også være crossfit. Det kan også være noget helt andet inden for træning. Altså, hvad ved jeg? Men noget, hvor man sådan tænker, at vi har et emne. Det kunne være rigtig interessant måske for jer lytter og for mig. Så det er mit mål med det. Så I må lige bære over med den her episode. Og så håber jeg, at vi får en masse gode episoder her de sidste cirka 3-4 måneder, inden vi går ind i det nye år. Ellers så virkelig gerne like, subscribe, følg med. Gerne kommentere, hvis jeg har emner eller personer, I gerne vil med. Jeg går i gang med, og så jeg virkelig kan få styr på dem nu, dem jeg har skrevet til, eller jeg vil skrive til. Og så ses vi til næste episode, som er om 2 uger, det må være den 30. august. Yes, vi ses, og tak for at I gad at lytte med.